Til at begynde så tænker man, puha, der er jo ingen motor på sådan en. Og så kan man jo sige, så kan den jo heller ikke gå i stykker. Så derfor er det jo egentlig ret sikkert. Flyet er jo brilliant til at flyve. Så skrækken for at flyve, det forsvinder lige med sammen. Man skal gå til svæveflyvning, fordi man får nogle helt vildt fede oplevelser. På linje med så mange andre ting. Vandre i bjergene, eller tage til Nordkap, eller tage til Andesbjergene. Og det her, det er sådan lidt, det det samme. Første gang allerede man er ude at flyve, får man lov til at styre en lille smule, bare sådan lige, man flyver lidt op og man flyver lidt ned, og måske får man lige lov til at dreje lidt. Det kan man sagtens finde ud af. Anden gang, så får man allerede der næsten lov til at flyve hele tiden, og så hjælper piloten eller instruktøren med at dreje den selvfølgelig, så man drejer rigtigt og sådan noget. Så man får meget hurtigt fornemmelsen af, at man kan godt lære at flyve. Man starter med at blive trukket op af det andet fly, og man synes, man ser med numsen nærmest lige hen over græsstrålen. Det går ret hurtigt over, og så letter den jo, og så er man meget tæt på det andet fly. Det er også sådan lidt en speciel fornemmelse. Og lige pludselig så er man godt på vej deroppe, man godt træk, og så kan man ret hurtigt nyde det. Og når man så kommer helt op, og flyet bare flyver lige ud, og der er ingen lyd, så er det jo helt fantastisk. Det er den samme begejstring, alle har. Når de kommer ned efter en fed flyvning, hvor der måske har været noget termik, og man kommer op i 1000 eller 15 eller 100 eller 1800 meter, så kan vi jo flyve en times tid, og så går man jo med armene over hovedet resten af dagen.